Hallo, goddag, goddag, velkommen tilbage til Need for Speed. Og vel, jeg har faktisk lavet en opdagelse i dag. Jeg havde nogle problemer med mit internet, og jeg har så fundet ud af, at Need for Speed 2015 skal bruge internet. Hvilket jeg synes er det mest fucking dummeste i verden, men ja, jeg har faktisk ikke nogen gode ting ved det. Jeg synes bare, det er det dummeste i verden. Så jeg har en lige stor negativ ting at sige der. Hvorfor gør spilfirma det her lort? Jeg er ligeglad med online-delen. Det er ikke sådan... Jeg kan godt forstå, at nogle folk vil spille online-delen, men jeg synes ikke, det skal være påkrævet for at spille singleplayer-delen af spillet. Eller er det bare mig, der mærker det? Det er nok mig, der mærker det igen. Fair nok. Det er bare... Jeg synes, det er dumt. Og det synes jeg faktisk hele taget med alle spil, der kræver online. I ved... SimCity... Og Diablo. Bare lige for at nævne nogle få, som havde det der også. Heldigvis så serveren ikke gået ned, så i hvert fald ikke, hvad jeg ved af. Så ja, det er i hvert fald en god ting. Så jeg kan lige fortælle den lidt mere negative ting omkring det her spil, fordi at jeg synes, det er en god idé for... jeg synes i hvert fald, det er det rette for mig at påpege fejl, som jeg også finder. Noget, jeg synes er i hvert fald er forkert, og jeg synes ikke online, påkrævet online, det burde være noget, der overhovedet eksisterer. Specielt ikke på et B-spil, for fanden. Altså, jeg kan forstå, der er online-del, men... For fanden, EA, lad det om. Det er ikke okay. Det synes jeg fandme ikke. Hvad sker der for spillet? Jeg gider sgu da ikke have internettet på hele tiden. Hvad så, når min net går ned? Synd for dig, du kan ikke spille i spillet. Yay, 500 kroner ud af vinduet. Ja. Det er mig, der er meget, meget, meget negativ over det her. Jeg synes, det er det dummeste og det værste, man overhovedet kan gøre til spil, som ikke er MMO'er. Fordi MMO'er, de har en rimelig god grund til det. Need for Speed har ikke. Altså, jeg kigger på kassen eller æsken lige nu, og der står godt nok required internet. Det havde jeg ikke set før. Vi venter lige med at tage den der. Men så står der her om bagpå, at der kan være fra 1 til 8 spillere. Det er ikke en god grund til at lave online requirement. Det er længst væk fra en god grund til det. Hvorfor ringer de hele tiden? Please save me. Godt. Nå, men lad os komme ud herfra. Lad os bare køre. Sådan noget der, det virkelig ødelægger det bare for mig, hvis der lige pludselig sådan noget krav. Åh, du skal have internet. Åh, du skal have den her DLC-pakke for at spille den her del af spillet. Det er sådan nogle ting, jeg virkelig ikke kan lide. Og jeg havde ikke opdaget det før på pakken, så det er nok lige så meget min egen skyld, men det er stadigvæk ikke noget, der burde være krav. Og det synes jeg virkelig bare ikke. Så jeg er ligeglad, hvor flot spillet bliver på grund af online-delen. Det skal stadigvæk ikke være krav. Nå. Lad os finde en eller anden race, som vi kan have lidt mere sjovt. Lad mig se, hvilken klap var der i mappet? Det var den der. Okay, godt. Vi har en build med Amy og Spike Speed. Jeg tænker på, at vi kører hen til Spike den her gang. Altså bare kører, bare lige for at hygge os lidt med det. For det er ellers sej. Hej! Er du der? Okay. Og han tog det meget pænt. Hvor kom jeg fra? Jeg tænkte på, at vi kører derhenad. Bare lige for, at vi også får mulighed for at køre lidt. Uden at jeg taber hele tiden. Fordi jeg kan ikke rigtig tabe til det her. Der er nok en måde, men jeg prøver helst at undgå det, for at sige det. Whoop. Okay. Ja. Jeg vil sige, at det her ikke er en ideelle vej, eftersom det heller ikke er en vej, det er, ja. Det mindste er GPS'en bedre end de fleste GPS'er i virkeligheden. Der er selvfølgelig nogen, der er gode. Ja. Skal vi den her vej, eller hvad? Whoop. Jeg er virkelig dårlig til at køre bil her i. Ja, det bliver en lang serie.
Så kom til at køre ind i alt. Åh ja, så bliver det en lang serie. Ja. Jeg håber ikke, jeg skræmmer nogen så. Hvorfor er vi indtaget på en modsatte bane? Vel, jeg ser, jeg... Okay. Vel. Yes, jeg lytter aldrig til den GPS mere. Godt at vide. Kan vi lige køre over her? Jo, godt! Uha! Så kunne jeg finde ud af at køre fuldstændig galt. Det er... Jeg vil sige, det kræver evner for at være helt ærlig. Det tager mange års erfaring og træning for at kunne gøre den manøvre der, men jeg vil helst ikke blære mig eller noget. Ja. Jeg tror snart vi er der. Okay, 2 kilometer. Ja. Snart. Vi når det på et tidspunkt. Det kører ind i alt. Jeg er ikke bare god til at køre. skal vi snart dreje? Ja, vi skal dreje heroppe. Okay. Hop. Oj. Det var jeg lige ved at begynde at køre ind i mur igen. Åh, det vil ikke have været særlig godt. Igen. Det er ikke den bedste måde at køre bil på. Det er nok den værste måde at køre bil på. Lad være med at køre ind i ting. Men medmindre man har en meget, meget stor og kraftig bil, der kan køre ind i alt og klare det hele. Det er selvfølgelig en god grund til det, ja. Og nu er vi her. Perfekt. I see how it is, dog. If you're so confident, why don't we raise the stakes a little, huh? $4. Don't be wasting that college fund, man. Where you drive, you gonna need a plan B. Manu, you can learn something from our friend who, you know, keeps his mouth shut and his eyes open, man. How's it going? Mm-hmm. Oh, it's almost time. How much caffeine have you had, Spike? Robin's right, man. Slow your roll. Sorry, ladies. This roll cannot be slowed. You think Magnus got where he is today by taking it easy? Huh? No, but then again, he ain't you. Hey. You hear that? Yeah, that's the sound of me not giving a damn. Looks like it's time. Yes. Keep your phone handy, man, because tonight's gonna get real busy. Come on. Woo. Take that. Okay. okay. No. Yo, it's Manu. If Spike's getting on your nerves, I know a killer spot we can tread. It's not far. Just head up when you've done your thing. I'll see you there, man. Later. Okay, den her gang, så spawner vi bare der, hvor vi nu skal være. Jeg glemmer altid klamperne. Ja. Check your message. Hey, okay, so you people like us, so head down to Royal Park. There's a bunch of dudes getting ready to throw it down. Peace. Okay. Så skal vi... Hvor skal vi indtage hen? Vi skal herhen! Okay, vi tager den her mission. Åh, vi gider ikke den der. Kan vi ikke? Ah, sådan der. Åh, jeg er glad for, at de mindste har den knap der. Fordi det kan godt være nogle rimelig lange ture. Bare lige for at komme hen til en cutscene, så køre hen til den anden ende af byen igen. Ja, ikke det fedeste i verden. Ikke altid. Åh.
Seriøst, der er ikke så... Jeg synes så meget, jeg slog det derfra. Okay, run the sprint race. Look what we have here. Get ready, my man. Here goes nothing. Aha, så siger du det, Spike. Du taber. Hvad mener jeg kører ind i mur som altid, men... Ja, det gør jeg ikke nemlig. Ikke i dag. I dag vil jeg køre ind i bil, tror jeg. Ja, så den nemlig. Jeg tror, jeg redde den. Jeg føler, jeg redde den. Okay, bil, du må godt køre lidt hurtigere. Shit! Kom så, ven. Kom så, ven. Gud. Modsat side. Okay. Så lige meget. Nej, ikke igen. Må ikke være foran. Kom nu! Det var da utroligt! Min bil, den kan bare ikke finde med overhovedet. Den er så langsom. Kom nu, ven! Jeg er langsom at vinde. Ja, vi kører næsten 200 km i timen. Du skal ikke køre så langsom. Oh shit! Beklager! Undskyld! Ja, det var ikke med vilje. Og vi er tilbage igen. Ja, der skete derovre, så min computer lige pludselig slukkede ned. Så ja, sort skærm, jeg kører galt, og vi tabte løbet. Awesome, jeg elsker, det sker. Det er så dejligt det her, jeg er slet ikke sur på nogen måde. Jeg er så glad. Ja, bare lidt irriteret. Og vi havde ellers det fines ja. Det irriterer mig utrolig meget værd. Det er virkelig vigtigt, hvilken tid jeg vender til. Okay. So, here you are. All right, big man. Let's do this. Okay, vi prøver igen med et andet løb, åbenbart. Er vi kun imod, ja, Brian. Eller Brian. Bean, tror jeg. Bean. Han kan jo ikke engang følge med i år. Jeg kan ikke følge med ham der. Men vi prøver. Kom så, lille ven. Ej, bilen kan ikke følge med. Den er langsom. Wow, hvor fint kom du fra, kammerat. Hey, it's Robin. So, I'm gonna hit some spots around the bay. Wanna join? Okay. Jeg gider ikke høre på det der. Seriøst, hvorfor er der ikke helt andet, der slår det fra, mens man er i løbet? Det finder jeg også lidt irriterende. Jeg finder meget irriterende i dag, åbenbart. Men jeg kan ikke forstå det, for at være helt ærlig. Det kunne godt være et eller andet, der gjorde, at man ikke fik opringet, mens man var i løbet. Eller et eller andet løb. Altså, mens man customiserer sin bil, det kan jeg godt se, det er lidt ligegyldigt, fordi der er ikke så mange ting, jeg skal tænke på. Men når jeg kører bil, så kører jeg altså bil. Jeg nægter at gøre andre ting, mens jeg kører bil. Gider ikke dig, Brian. Brian, jeg kører ind i dig. Brian, jeg kører ind i dig. Jeg mener det, Brian. Hvis du kommer tættere på, jeg kalder dig Brian. Fanden. Jeg kan ikke huske din navn, Bean eller whatever. Jeg kører ind i dig. Jeg advarer dig. Men kan du høre? Nope. Det kunne ikke være. Yay, vi vandt næste færdigt! Ja, jeg ved det godt. Det var ikke særlig godt. Men jeg nægter at tabe hver gang. Så. Yay, awesome sejr. Okay, er det en politibil?
Ah, okay. That was close. Bryn's making all sorts of excuses already. Good job, man. Peace. Whoop. Nå, skal vi komme hen og customisere vores bil? Jeg glemmer altid de knapper der. Så er det herop. Åh, nej. Sådan der. Haha. Ja. Åh, ja. Så, ja. Nu skal jeg ikke være irriteret mere. det er bare sådan noget, der virkelig ødelægger det for en, synes jeg. Nå, hvad har vi her? Okay, det er bare et sprint igen. Okay. Men der var nogen, der spurgte omkring i første episode, om der er, hvad hedder det? Ja, cockpit view, altså førersædes sigtbarhed, eller hvad skal jeg sige. Det er der ikke. Der er højst det her, det er det test, vi kommer på. Men der er ikke mulighed for cockpit view eller noget af den stil. Så det er nederen, det vil jeg faktisk sige. Jeg ved ikke. Sådan det er vel. Så jeg vil ikke sige, at det her det er det bedste bilspil i verden, jeg har prøvet. Altså det er ikke dårligt, misforstå mig ikke, men jeg tror det bedste bilspil til Xbox One i hvert fald i år, det er nok Forza. Det er bare, hvad jeg tror, jeg har det ikke, så jeg kan ikke sige med sikkerhed. Men det er mere alle de der ting, der bare provokerer mig, der måske også ændrer min holdning til det her. Wow, var der en, der kørte galt der. her. Jeg gider gerne se, om vi ikke kan vinde. Det tænker jeg nok. Kan så. Øj, vi er langsomme. Vi skal helt sikkert have opgraderet enten motoren eller noget i den stil, så vi kan følge lidt mere med. Eller måske bare have købt en helt ny bil, hvis det er muligt. Jeg tror ikke lige, det er så billigt. Så. Så er det den sidste. Kom så. Sådan der. Yes. Okay, nu har jeg det bedre. Ej, men det er ikke et dårligt spil. Det er ikke det, jeg prøvede i hvert fald at fortælle lige før. Der er bare nogle ting, jeg synes, der mangler lidt, og nogle ting, der godt kunne være forbedret i mine øjne. For eksempel det der med, at man skal være på nettet, det synes jeg er noget pjat. Som har i hvert fald gjort, at jeg måske tænker, at det her ikke er et bedst spilspil i år. Det er ikke dårligt igen. Jeg tænker bare, at det måske bedre på Xbox One. Jeg ved så ikke lige, PlayStation, hvad den har indtil videre. Som er rigtig godt til bilspil. Ikke fordi jeg ikke har prøvet bilspil derpå, det er bare... Jeg synes ikke, der er kommet de bedste bilspil endnu. Jeg ved, at... Gran Turismo, det snart udkommer. Not a bad run. How about a head-to-head? Gauge how your ride's pulling. Let me know. Aha. Nå. Lad os tage hen til garagen. Nej. Kom nu. Sådan. Men jeg tror snart, det er tid til at afslutte. Så jeg håber, I fandt den her video underholdende. Forhåbentlig mere, end hvad jeg har fundet underholdende. Det er faktisk det hele. Jeg er så træt af de der telefonopkaldninger. Jo. Ja.
Jeg begynder virkelig at være træt af dem der. Det er alle tidspunkter, de ringer, og det er virkelig, virkelig irriterende for mig. Men ja, jeg brokker mig lidt i dag. Det beklager jeg. Det er sådan lidt... Jeg har ikke haft den bedste optagelsestid indtil videre. Så ja, ses næste gang alle sammen, og have en god dag.